Den der er plastik. Den der, den er plastik. Og hvis jeg ikke tager fejl, så er den her også lavet af plastik. Der er plastik over det hele, og det er mega svært at undgå i sit hverdag. Men det skal jeg prøve i dag, fordi jeg skal nemlig leve 24 timer uden plastik. Jeg skal have valgt mit tøj. I meget tøj er der plastik, og det hedder typisk akryl eller polyester. 100% polyester, du. 100% bomuld. Denim er jo også bomuld. Så sådan, det vil man også godt kunne. Jeg har den her denim top, den overvejer lidt at tage på. Okay, det er 100% bomuld. Vi producerer rigtig meget plastik overalt i verden, hvert eneste år. Og når jeg siger rigtig meget, så mener jeg Storebæltsbroen. Men bare lige 1230 gange. Vi bruger tit plastik som emballage, så f.eks. det der bager, som din yoghurt den er nede i, eller lægposen. Og det er jo ting, som man bruger én gang, og så smider man dem jo ud, og så er det, de ender på en losseplads eller ude i naturen. Men man kan jo lægge det til genbrug! Ja, det kan man, men altså rigtig lidt af det, vi faktisk lægger til genbrug, bliver faktisk genbrugt. Så det er generelt en god idé at undgå plastik, når man kan. Nu vil jeg tage afsted på arbejde. Jeg tror, det her er det eneste jakke, jeg har, der ikke er lavet af plastik. Jeg bare gå i bare tæer, eller hvad? Altså, jeg kan simpelthen ikke komme i tanke om, at det eneste par sko, jeg har, der ikke er lavet af lidt plastik. Allerede her fra morgenstunden har jeg bare fejlet stort. Ved I, hvad der lige er gået op for mig? Det er plastik. But I know what to do. Der var lige en blyant tilbage. Det reddede lige mig, fordi jeg troede da godt nok lidt øjeblik, at der kun ville være kuglepen herinde. 8 hours later. Nå, det var super nederen, ærligt talt. Men nu skal jeg videre. Jeg skal hen og hente noget mad. Jeg håber, jeg kan få noget rigtig, rigtig lækker noget. Jeg har sygt lyst til pasta bolognese, og jeg har lidt på fornemmelsen, at det bliver en lidt umulig mission. Men lad os nu se, hvad det kan blive til. Altså det eneste, der er sådan er pasta-agtigt, der ikke er i plastik, det er lasagnepladerne. Man kunne jo egentlig godt, men jeg har aldrig kogt en lasagneplade før. Jeg aner ikke, om det bliver godt. Ej, man kunne også bare købe sådan en pasta-sauce. Problem solved. Ej, jeg er ret sikker på, at det er metal, det der lå. Det må vel bare blive sådan et her. Jeg har altid elsket at drikke musifrugtjuice i min bolognese. Jeg tror simpelthen ikke, jeg kan finde mere, der giver mening. Og jeg er vanvittigt utilfreds med det. Nå, men det gik jo virkelig dårligt. Det som jeg endte med at komme ud med, det er en pasta-sauce, der simpelthen bare var færdigladet. Og så nogle... Jeg har købt juicebrikker med plastik rundt om. Ej, jeg havde lige glædet mig til at få sådan en multifrugt juicebrik. Ej, hvor dumt. Nej, det er dumt. Du ser jo selv, det er mega svært. What to do? Det er mega svært, men det er derfor, jeg disker op nu med tre rigtig, rigtig gode råd til, hvordan du kan minimere dit plastikforbrug i din hverdag. Yay, du har reddet mig, Tine. Tag din egen to-go-kop med, hvis det er sådan, du skal ud og drikke en kop kakao med en veninde. Når du er ude og købe shampoo og balsam, så køb de store dunke i stedet for de små, fordi så bruger du halvt så mange plastikbøtter. Og så vil jeg også bare sige, at man kan også godt få shampoo bar, som jo faktisk ligner en bar sæbe, som man ligesom bruger til hænderne, men til håret. Og der er faktisk ikke noget plastik i. Når du skal ud, så er altid sørg for at have en drikkedunk med, så du behøver at købe en plastikflaske senere. Jeg ved simpelthen ikke, om jeg synes, det ser totalt mærkeligt ud, eller ret lækkert ud. Nu leger vi, nu prøver vi noget nyt. Og altså, hvorfor skulle det ikke smage godt? Det er jo bare pasta med tomatsovs og peberfrugt i. Det er okay. Jeg skal til at sove, og normalt så vil jeg fjerne min makeup. Problemet er bare, at den er i den her... Det er plastik. Jeg har også noget andet. Så serverer jeg det. Der er én ting, at det her plastik ikke kan rappe mig på, og det er min tandbørste, fordi den er bambus. Og det synes jeg er sygt nice. Hvad er tandbørstehår lavet af? Nylon. Den er lavet af nylon. Okay, fedt, nice. Godnat. Godmorgen. Det var crazy. Men sådan, jeg har jo umuligt kunne undgå det. Jeg har virkelig, virkelig, virkelig prøvet, men jeg må også bare erkende, at det er simpelthen bare ikke lykkedes mig. Men jeg føler til gengæld, at man godt kunne vælge plastik fra nogle, altså ofte gange, og måske tænke over, når man køber et produkt, som ikke fjerner, er det så egentlig en beholder, som kan bruges igen. Jeg skal nemlig tilbage til mit almindelige liv med plastik igen, men jeg synes klart, at jeg har noget stof til eftertanke i forhold til, hvor meget plastik jeg egentlig bruger på sådan en almindelig dag. Og det tror jeg godt, jeg kan bruge til noget. Ah, du er ved at trykke væk. Hvis du nu lige trykker lige der, så er det faktisk sådan, at der er en rimelig god sketch, som gemmer sig derinde. Og den handler om Black Friday, og du vil bare ikke gå glip af den, hvis du trykker lige der.